er kommet, Morten. Den er kommet. Den hellige gral er kommet. Pagtens ark er kommet. Simpelthen. Selve objektet, vi har ledt efter hele vores liv. Og takket være vores merchandise salg. Ja, fordi... Så har vi fået råd til det. Yes. Vi stakkels fattige mennesker. Og hvad er der her? Der er den Artist Edition, jeg har glædet mig allermest til overhovedet. Ever. Og Scott Durban, der laver Artist Edition. Scott Dumbier. Dumbier hedder han. Ja. Ikke? Dumbier. Mr. Dumbier. Yes. Han siger, at det er den Artist Edition, han er mest stolt over. Af alle. Okay, hvis der er nogen, der ikke ved det. Det her er en Artist Edition. Yes. Det er original artworket trykt i original størrelse. Simpelthen. Og så man kan se, altså det er det tætteste, du kommer på at eje det oprindelige kunst. Og der er lavet nogle utrolig fede nogle af dem. Det her er min favorit. Det var din favorit. Fordi det her det er David Mazzucchellis Daredevil. Born Again, skrevet af Frank Miller, men så ligger der, ikke? Og hvor du kan se, at du kan se kaffepletter, du kan se tabel, du kan se dæk, du kan se rettelagt, du kan se dumme, du kan se det hele simpelthen. Det er selve sjælen i tegneserien, du kan se simpelthen. Men de behøver ikke kun at være store. Nej, de kan også være bitte små. Ven af podcastet, Christian Mongård, har jo udgivet den her Claus Delorang-bog, og prøv at se, hvor lille den også kan blive. Men det er fordi Claus Delorang, han tegnede den her størrelse, og når man laver sådan en Artist Edition, jamen, så skal det være i original størrelse. Ja. Nu har vi den ikke med, men du skulle næsten se min Spirit, Will Eisner Spirit. Den er jo næsten dobbelt så stor som din Daredevil her. Jamen det er jo fordi, det her er jo den små størrelse. Jeg har nogle Kirby Artist Edition, der også er stor størrelse. Nå, jeg skal ikke komme for godt i gang. Nej. Jeg har en Artist Edition, og den gode Scott fik faktisk ideen til den, delvis ideen til Artist Edition, da han for mange år siden lavede den bedste bogdesigner i amerikansk historie, Chip Kidd, der også er verdens største Batman-fan. Ja, det er så han har 2 lejligheder i New York. Ja. Den ene er kun fyldt med Batman-ting. Ja, Chip Kidd, og der reproducerede han en originalside af Jim Apao. Ja. Og så sagde Scott til sig selv, tænk hvis man kunne se en hel bog kun med originalsider. Ja. Og så begyndte han at lave Artist Edition simpelthen. Og han har lavet mange, og de har været meget populære. Det var IDW, han begyndte at lave dem på, og han har lavet dem for DC Comics, Marvel Comics. Alle gav dem til Scott Dumbier, fordi ingen laver det bedre end ham. Og i mange år så prøvede DC jo selv at lave Artist Edition, og derfor de ikke ville lave Batman Year One. Ja. Men så gav de op til sidst. Ja. Skal lov for det. Heldigvis. Og Chip Kidd har jo lavet fremragende tegneseriebøger. Han har lavet en om Plastic Man. Han har lavet en om Shazam. Han har designet bøger om Superman. Om Wonder Woman. Han har designet Alex Ross Marvel Art. Han har designet Alex Ross DC Art. Han har samlet alt det manga Batman, der er lavet, da serien var populær. Den er så lækker med optryk og tegneserierne, yes. Jeg har da en bog skrevet om Chip Kidd. Og den bedste Chip Kidd-bog af alle. Vil du gå 5 år på designskole, eller læse denne? Yes. Det er simpelthen de 2 valg, du har. Og han er jo en fantastisk bogdesigner. Det er jo det, han er mest kendt for. Altså, og det, han er allermest kendt for, det er jo selvfølgelig Jurassic Park. Han har lavet logoet til Jurassic Park. Alle har set det, alle kender det. Men i starten af hans designbog, hvad har han? Han har Batman! Han elsker Batman. Men han er en gigantisk Batman-fan. Det er vi også. I ved jo, vi har lavet Bat julekalender, og vi har lavet Bat adventskalender, vi har lavet Bat adventskalender. Og vi har lavet en kalender om Batman Year One. Og den har jeg jo i forskellige udgaver. Vi skal lige vise den sidste ting. Chip Kidd har faktisk også lavet en Batman-historie. Ja, men den her Batman-historie, Death by Design, den er mega flot, den her men bog. Den er ikke specielt god. Nej. Så det var lidt med vilje. Okay. Men så kom der jo i 1986, måske starten af 87, Batman Year One. Verdens bedste tegneserie, som jeg har i mange udgaver. Her har vi originaludgaverne. De 4 hæfter kom. Batman 404 til 408. Og der har vi facsimile-udgaverne her. Så har vi den danske udgave, som den første danske udgave. Med smuk håndtekst. Af Rebecca Løve. Yes. Så har vi senere redigeret af Kip og Michael. Den anden udgave på dansk. Ja, og med forord af Ove. Det er den eneste Super Ove Marvel Morten Kim Helt bog, der findes, tror jeg. Så er den første amerikanske hardcover-udgaven. Den anden amerikanske hardcover-udgave. Ja, der var noget med farvelægning. Ja, så derfor lavede de en tredje amerikanske hardcover-udgave.
Og så er der et reklamehæfte, hvor de har optrykt første hæfte. Så det må du også have. Selvfølgelig må jeg det. Alle sammen. Og så den her, som jeg jo elsker overalt på jorden. Indtil i dag, så troede jeg, at det her var den ultimative udgave. Og det er det måske også på mange måder stadigvæk, fordi vi har der er jo farverne med. Du har 2 udgaver af Batman Year One, hvor den ene den er den oprindelige farvelægning, den der blev lavet i hæfterne og nærmest også den slags papir, som det oprindeligt var lavet på. Vi har snakket rigtig meget om det her i vores kalender. Den eneste udgave, jeg faktisk ikke har, det er den amerikanske trade paperback. Ja. Jeg er ret sur over, det burde du da have så. Ja, det er jo det, det er en smule billigt. Men nu er den kommet. Ja, og nu skal den pakkes op. Vil de have deres kniv? Må jeg? Jeg tager en kniv, du tager en kniv? Ja. Angard! Mig først! Nej. Og her er der, lige sige, vi gik jo i lang tid, det har vi da ikke brug for det her. Nej, vi behøver den ikke. Vi er jo fornuftige voksne mennesker, der bruger vores penge på fornuftige voksne ting. Jeg burde jo i virkeligheden bruge de her penge på dine børn. Nå ja, mine børn. Ja, dine børn! Nå ja, og dem. Ja. Men så fik vi nogle penge ind på merchandise-salget, og det er vi meget taknemmelige for. Dem, der købte vores kopper, købte vores bogmærker og alt muligt. Og vi er enormt taknemmelige for, at Mark Borano designede dem. Meget taknemmelige. Ja. Og så sad vi der. Ja, måske skulle vi. Men det er jo vi stadigvæk til salg. Kan vi måske få fat på den? Og så var der sgu 2, og så bestil! Og nu pakker vi op. Klik. Har jeg med vilje fået den sløvekniv, morgen? Ja. Hvad? Går det for hurtigt for dig? Går det for hurtigt for de gamle her? Sådan. Yes. Væk med kniven. Vi skal jo ikke ødelægge noget. Nej. Vi har jo 2. Ja, der er en til der. Men vi pakker kun en op. Vi pakker sammen. Vi pakker sammen. Den er jo pæn. Så skal vi bruge kniv igen. Ja. Vi åbner. Kan man... Hæftige store, hva'? Selvfølgelig. Det er så dejligt. Kan du fortælle lidt om, hvad du ved om den her, og hvorfor den frister så meget? Udover det selvfølgelig er Batman Year One. Den er også designet af Chip Kit. Det glemte vi måske at nævne. Ja. Hele bogen altså, den er jo det. Den er primært lavet af Matthew Shelley selv. Ja. Men da Chip Kit hørte, at Scott skulle lave den her, så sagde han, den vil jeg designe, så sagde Scott, det har vi ikke råd til. Vi har ikke råd til dig, Chip Kit, så sagde han, det finder vi ud af. Og som sagt, den mand, der har 2 lejligheder i New York, får nok lidt mere løn til daglig, men det her vil han ikke. Jeg er i gang. Så har vi, prøv at vente. Ja, hvad har vi der? Der har vi papkassen, der er inde i. Og med bogmærket. Skal vi lige vise. Og design af Chip Kit selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Så. Så gør jeg lige kniven væk. Skal vi åbne den ene? Ja, åbne. Okay, så fjerner vi også de 2 der. Ja. Okay. Nej, den skal op. Du det er forsiden. Og hvad er det, vi har på forsiden, Morten? Det er jo den, der vi brugte til den allerførste reklametegning. Nemlig. Det er det mest ikoniske billede af Batman, der nogensinde er lavet, simpelthen. Synes du det? Jamen, det synes jeg. Og hvordan er med Dækvidt har gjort det. Man kan se det. Han står i sine militærstøvler, sit militærbælte. Hårdt, fattet, besluttet. Og klar til at tage kampen op mod al ondskab. Og det der som selvfølgelig afgør alt, det er der kaffepletter på? Ja, så kan det godt komme på forsiden. Selvfølgelig skal der det. Og på bagsiden? Det er jo forsiden til den første. Ja, det er den, vi havde på trade paperbacken. På hardcoveren her. Simpelthen. Og på den danske anden udgave. Ja. Skal vi se, om vi forsigtigt kan pille folien af og her? Og Kim, hvis du skærer den i stykker, ved du hvem udgave det så er? Nej! Ja, det ved jeg godt. Det er jeg indforstået med. Du kan også selv prøve. Du deler, jeg vælger. Ja, okay. Det er dig, der siger, at vi skal lave. Hvad har vi? Fint, der er også. Hvad er der? Hvad siger du? Du kan se blåblyanter. Ja. Blåblyanter. Prøv lige at se siden her. Den kan vi jo godt have stående på bogreolen.
Eller du kan putte fire, sjovt ikke, fordi du kan putte 4 ben på, så har du ikke et coffee table. Men det er jo noget helt andet, fordi prøv at se her. Det her, det er den oprindelige, ikke? Og det er jo i virkeligheden det, du ser allermest dem på, det er ryggen. Det er det, man ser allermest af. Og en ting, man kan sige om de her Artist Edition er, at de er ikke særlig pæne. Men så se, hvad der sker. Her er ryggen faktisk det, du ser mest til daglig. Og så her, nu har Chip Kit været inde under. Nu er det lige pludselig elegant. Der er en grund til, at han er den største bogdesigner ever. Skal vi lige se, hvordan den er pakket? Nå, hvad sker der på siden her, Morten? Det er forsiden til nummer 2, ikke? Ja, vi må hellere holde den lidt op. Forsiden til nummer 2. Den er jo... Og så er der udsnit. Udsnit, ja. Det er jo ikke det, vi normalt har, men det er sådan en Chip Kit ting. Altså en af mine yndlings Chip Kit bøger, den havde vi faktisk ikke med her. Det er hvor han har taget Fantastic Four nummer 1 og brudt den op i små billeder og blæst dem op. Og det er sådan en klassisk Chip Kit træk. Og der har vi så title page, Year 1, Artist Edition. Forsiden til nummer 4. Hvad er det for en skitse? Det er Carmine Infantino. Hvad? Det er en skitse til det Comics 353. Det er det, ja. Nej! Hvorfor er den der? Nu må vi jo læse efter. Det er jo en, han ejer i sin samling jo. Ja. Men du har ikke helt ret. Det er faktisk David Mazzucchelli, der har tegnet af efter Carmine Infantino. Det der er da ikke Carmine Infantino. Prøv at se det kan det godt være. Jeg er ophidset, Kim. Ja, men han tegnede bedre som 6-årig, end jeg gjorde. Det er rigtigt. Ja, det må man sige. Men jeg gør. Og så er der forår. Så er der forår. Helt nyt forår. Ja, Mazzucchelli. Ja. Hvor han vidste, de siger, at han forklarer. Mazzucchelli! At det her er jo... Den her, det er jo ikke en færdig udgave. Det er jo The Bones. Ja. Der er jo ikke farver på, og den er ikke trykt. Ja, det er jo ikke den rigtige udgave. Men det er alligevel stort. Og også typisk Chip. Ja. Det er sådan noget, men... Og så er der de... Ved du hvad, der også er typisk Chip Kit? Altså det er små detaljer, ikke? Men han får det her til at ligne papir, hvis vi kigger helt. Det ligner foldet papir. Ja. Så gennemarbejdet det her. Så er der de første skitser. Ja. Og hvordan dem har vi også set i... Jamen, jeg tror, vi har set det hele før. Han ligner en kendt skuespiller. Der har du også fra en af de tidlige koncepter, han har brugt sin reklame. Yes. Og så igen, den ikoniske tegning. Ja, og den der. Så forsiden til den nummer 2 hardcover. Ja. Det var til reklamestreamers. Jeg husker, da jeg fik dem, da jeg pakket op. Ja. Altså var de sådan nogle med overførselsmærker. Og jeg har smidt dem ud. Men prøv at se, det her han gør ikke. Altså der er helt rene streger, og så bare sort. Altså, ja, men der er jo intet overflødigt. Jo, han siger jo, at han først... Og man kan se krøllerne i tøjet, selvom der er, hvad er der, 6 streger på den trøje. Og der er skitsen til den første splash page. Så er der skitser. Netop. For det er den kronologiske skabelsesproces, de har sagt. Ja. Det er... Vi simpelthen skitser til... Jamen alt, der er det hele simpelthen. Og det... Og så kommer forsiden til nummer 1, eller til nummer 404. Hvor man også kan se, hvordan man lavede tegneserie, altså og fortsætte dengang. Og hvordan teksten er klistret ind, og så videre. Nå, skal vi bladre lidt hurtigere videre? Ja, vi skal lige se starten her, fordi indtil vi kommer over til tegneserien. For jeg sidder heroppe der, og der har vi sådan en berømte første side. Som jeg jo, altså... Fedt, og altså, jeg vil så derovre sige, faglægning af den her åbningsside, også noget af det, jeg husker bedst. Men så har vi her Restore to Original, og nogle små sidenoter, nogle gange noter til faglæggere og trykker og sådan noget i siden. Nå, så må vi godt bladre lidt hurtigere, ja. Nu har vi jo så hele bogen. Gordon, der får ja. Og det lugter også godt. Det gør den faktisk. Det er en ting, vi bør. Har du også det? Ja, det er jo synligt det her. Det er godt. Og se, hvad de så har lavet. Ja. Og hvad er det, de har prøvet? Her har vi jo et skitser til andet nummer. Nu hopper vi lidt. Men hvad er det, der sker her? Så er der jo farveeffekter. Den første splash page. Ja. Og der har man sådan der er den originaltegning, og så faglægning ovenpå. Ja, som var separeret på den gode gamle facon her, ikke? Ja. Alt det her er jo lavet før digital produktion. Nemlig. Og så er hæfte 2.
Og så kommer mit yndlingssekvens, mit yndlingsbillede af Batman nogensinde. Ja, jeg ved lige, hvad vi er på vej hen til. Det er Gotham. Kommissær Gordon sidder deprimeret, hans gravide kone er siden af. Han ryger sin gravid, det er noget andet. I en by uden håb, i en verden uden håb. Klip til. Og så kan man se, så klip til Batmans første aftenby. Første natby. Det er stort. Godt, det er stort. Men altså her, første gang han gør noget, og prøv at se det der, det er jo rent, det der rene Adam West, det der. Kig. Nej, det er... Jo, det er. Det er det, men han udvikler sig. Det her Year One, det er hans første aften. Kig på det der. Jeg har forskellige forhold til Adam West. Du har et forhold til ham, det har jeg ikke. Og her. Hvordan han tager fat. Jeg glæder mig til at gå den igennem med et mikroskop. Ja, det gør jeg jo, ja. Man kan jo læse den, mens man kan jo læse den, hvis man selv har den, så kan man jo læse den, mens vi gennemgår den sammen med Thomas Storhauke. Det gør vi nemlig side for side. Vi har lavet 4 rode for rode. Og farveklap for farveklap, så der ikke er nogen farveklap med her. I har et af Gothams rigdom. Nu er det forbi. Batman lukker dem alle sammen ned. From this moment on, none of you are safe. Ja. Også kom lige et væk. Altså, fordi muligvis uindvidet, hvis det skulle være en eller to, ingen Burton Batman-film, ingen Nolan Batman-film, ingen moderne Batman, hvis ikke for den her og The Dark Knight Returns. Simpelthen. Og det er også Frank Miller på sit absolut højeste punkt. Altså, hvor han ikke behøver ikke særlig mange ord. Og han lader billederne tale. Og så selv ham sammen. Han lader Mazzucchelli tale. Det er øde-tegneserien. Så har vi så skitserne til 3. nummer, hvor han er fanget, han er under belejring af politiet, og han skal prøve at slippe væk ene mand herinde. Det er så fedt et nummer. Og det er der, hvor flagermusene kommer. Og så har vi det bedste slutbillede overhovedet, det er her i det her kapitel. Så vi lige bladrer frem til den sidste side. Jeg håber lidt på den, der kan du også, altså nogle gange så kan man se, at han har sådan pillet hele ting ud. Det var noget, man jeg har altså virkelig nærstuderet den her. For der er mange steder i den her, hvor man kan se, at han ikke har været helt tilfreds med tegningen af en hånd, eller en ankel, eller et eller andet, og så har man tegnet den op 2-3 gange. Og det kan man se spor af, når man sidder og kigger på det. Ud fra, det er sidste billede. Og jeg vil lige sige en ting. Ja. Der er også nogle noter der. Ja, det er der, hvor Hopper Caféen optræder af det her. Nej, det er det senere. Ja, det er før. Men prøv at se skuespillet, ikke? Altså, hvordan det er jo ikke superhelte tegneserier, som vi kender dem. Ja, der har vi. Ja, Hopper. Det er The Nighthawks, men i stedet for at lave Nighthawks, så hedder Natcaféen Hopper. Det kan vi jo godt lide. I see what he did there. Men her kommer den. Gordon sidder tvivlen med sin gravide kone. Og så er det jo sjovt at se, hvordan faglægningen er. Men altså skulle man sammenligne. Lynhurtigt gøre. Der er jo 2 forskellige faglægninger. Ja, det er der. Nu tager jeg bare den ene her. Der er meget stor forskel på faglægninger. Det er hæftefaglægning. Yes, den oprindelige. Så hvis du tager den udvidede faglægning, ja, så er det altså simpelthen også så smuk i sig selv her. Så ser det sådan her ud, så har den pludselig fået en mønster. Simpelthen. Så nu har vi altså... Hvad jeg faktisk undrer mig noget over. Ja, det gør jeg også, men altså... Morten, vi er gået op i størrelse, nu kan vi faktisk læse den sådan her. Ja, simpelthen. Det her må være den ultimative måde at læse. Ja, simpelthen. På, ikke? Så kan vi læse alle 3 på en gang. Samtidig med, at jeg har bladene i munden. Ja. Flere skitser. Nej. Hvad kommer? Ja, vi er ved at være igennem. Jamen der er jo kun 4 hæfter. Der er kun 4 hæfter. Jamen, det er jo den perfekte Artist Edition. Der er også mange af de her Artist Edition, som er bare nogle sider og lidt her og noget her. Men så her har du en Artist Edition. Her har du en hel historie. Når det er Artist Edition, så er der hele historier. Korrekt. Men altså selv, nu har vi Dark Knight Returns, jeg elsker, men der er alle sider jo ikke med. Der er det de fleste sider, men der er også nogle af siderne, som bare er fotokopier. Her har du virkelig det hele. Simpelthen og slut on this page. Hvor Jokeren dukker op. Ja. Og hvad er der så?
Hvad har vi så? Så er de forskellige forsider. Ja. Og det er farver. Yes, det er covers. Forskellige covers. Jeg elsker også den der. Altså. Softcore edition. Det er hussiderne. Ja, der fra det der opslagsværk. DC Husu. Nej. Ja. Og med overlæg. Men der er et eller andet. Så han sidder der, han er begyndt at tegne en lille pistol med blyant, og så droppede den. Det er sådan noget, man opdager. Og så er den gamle reklame blæst op. Ja, man kan næsten mærke det, ikke? Ja. Nu er det ved at være forbi, Kim. Nej, vi er kun... Det er jo ikke første gang, vi kigger den igennem. Hvad er der derovre? Og det er dem, der har lavet den. Der er lidt om en lille bio på de tre her. Hvad har vi her? You have eaten well. Ja. Ja. Tak, kære lyttere. Tak. Kunder, whatever you are. Skal vi læse? Og der er en til mig og en til dig. Ja. Simpelthen. Ja. Så tak for at købe noget, og tak for at lytte med. Ja. Hej. Hej.